Kend mig, fuck tror du selv, branchen melder. Når du snakker med dig, homie, du kan pakke med. Jeg pakker noget, jeg har min makker med. Du ligger nu, lad os sige, jeg rapper min kæde nu. Du ligger med, du ligger hårdt, så du ligger i nakken nu. Du sælger dig, kritiserer, skaber dig, taber dig, giv det der, hvor jeg selv skaber noget. Min talent rækker langt. Jeg drømmer om at leve mit liv. Du tiltaler mig, tryller vi. Du er engang på det lige så hylder vi. Jeg føler vi, så fylder vi. Og så tryller vi. Vi vinder vi. Jeg som glad rapper, står på siden. Kører vi på varmespil. Sidste missioner vi. Vi er nok på bæret. Jeg finder bare det kald, hvor der viser mig hen. Du selvfølgelig bare fortæller mig, at de viser, jeg kan. Jeg var ung og dum og langt fra, ligesom vi kan. Med de personer, der bruger til situationer, der låner. Der vender kroner til kroner, med alle de noter, jeg tog. Men jeg kan slå mig, likvidere mikrofoner. Nominere de måler, der undervurderer mine visioner. For jeg har klar til kontakter, som jeg sikkert bare vil afslå. Alle mine konkurrenter, der finder som et outro. Spillet er for andre, hvis du hætter, må du afrå. Spillet er for andre, hvis du hætter, må du afrå. Hvorfor? Fordi jeg vil med det lort og gør det til sangbitter under himmelens bord. Vi andre rapper graver buller på fingre og står. Totalt falsk, ligesom blænd der går. Værre, syng det for den. Jeg finder jeg på rette vej. Jeg flyver mod de stjerner, der kalder. Tiden nærmer sig. Hvis du kan vide, hvordan jeg har det nu, så putt det der på replay. Jeg finder jeg på rette vej. Jeg flyver mod de stjerner, der kalder. Kan I mærke mig? Jeg er i ekstase. Jeg river ord ind med ned til bedst fase. De næste 6 salg, men det er mit 6 valg. Tror jeg sælger mig til 3 gange 6 salg. Når jeg går bort herfra, vil I så huske mig. Vil I sige, at jeg var ærlig eller fusker. Sønder eller engel, sympatisk eller dag. Men jeg må komme i hende, hvilket billede vil I med. Jeg ved, jeg var rette vej. Jeg flyver mod de stjerner, der kalder. Tiden nærmer sig.